hvordan håndterer vi egentlig det at skulle være i flow? Altså også når vi møder modstand. Svømmer vi med strømmen? Uden vand er der ikke noget, der kan vokse. Og det handler om vækst. Så vandet er faktisk temaet i denne her uge. Og forestil jer Gangesfloden der. Den er, hvad skal man sige, den er bevægelig og dynamisk. Men det er ikke et oprørt hav med torden og det hele. Men det er power. Og det vil sige, at vand har power. Vand er forbundet til følelser. Også derfor, at hvis vi bliver meget berørte positivt af glæde, jamen, så kan der jo komme en glædestorm. Flow, vand, hvede, væske er rigtig vigtigt for os. Så kommer der den der, som hedder The Dark Night of the Soul. Og det er en fase, der inviterer til selvreflektion, og hvor du er nødt til at forholde dig til alle de skyggesider, som der måtte være. Og i den fase, der taler vi også om flow. Det vil sige, den flod, som egentlig I troede gik den her vej, den snor sig måske på en anden måde, og det er der, I skal følge med flow. Og det er det, der hedder at slippe kontrollen. Det er det, der hedder, at når vi tillader at være uperfekte, altså igen det der forventninger til, hvordan man gerne vil have, at noget skal være. Og i det øjeblik, at forventninger kommer for langt ind over vores ageren og vores gøren i dagligdagen, så er vi ikke i flow. Så er vi ikke i den der rigtig gode flow, hvor at vi gør en rigtig intens indsats og en god indsats i forhold til, hvad der er meningen, at vi skal gøre. At det pres, som man godt kan have inde i sig selv, kan også godt være uforløste følelser i forhold til forventninger. De der forventninger, det er noget rigtig højt. En gedigen bremse i forhold til ens egen udtryksmåde og ens egne resultater. For mit eget vedkommende, det som jeg gør i sådan nogle situationer, det er, at jeg går ud og forbinder mig med naturen. Altså på den måde, at vi får aktiveret nogle af vores andre sanser. Sådan så, at vi, for eksempel det at lytte til vand, nogle ganske almindelige YouTube-videoer med vand, hvor det bare risler, det kan jeg have i baggrunden. Til dem af jer, som holder af at gå til massage, så ved jeg også, at nogle gange, så sætter de sådan noget beroligende musik på i baggrunden. Det at have, hvad skal man sige, aktiveret lydcentret hos jer derude, kan være en rigtig vigtig ting. At være bange for ikke at have nok. Der kan også være noget i, at man holder fast i noget, fordi man tror, det giver noget stabilitet. Det kan være økonomisk stabilitet. Det kan være, at man holder fast i noget, som ikke gør en noget godt. Og i den forstand, så kan det være, at I skal forestille jer, ligesom hvis jeg smider et stort bræt eller en stor kæp ud i en å. Jamen så vil det jo flyde. Det vil flyde ned af åen. Den skal have lov til at flyde der, hvor der nu den skal flyde hen. Hvis den nu sætter sig fast i et eller andet, jamen så kan den jo egentlig ikke komme hen til der, hvor den skal hen. Er der nogen af jer derude, som har lidt med kommunikation i øjeblikket på alle planer? Altså, hvordan skal vi tale? Hvordan skal vi tale vores egen indre sandhed? Hvordan skal vi kommunikere den ud? Er der nogen, der ikke vil høre vores sandhed? Det er et ret vigtigt tema i øjeblikket, at man tør tale sin sandhed. Og hvorfor siger jeg det på den måde? Det er fordi, sig bare, hvad du mener. Jamen, nogle gange, det man mener, det kan man jo være påvirket af andre til at sige det rigtige, eller sige det, der lyder lidt cool, eller sådan forskellige ting. Så, sandhed er noget, der ligger lidt dybere. Det er der, hvor det koster noget at sige noget. Det er der, hvor at den
også tør stille sig op og sige, det er jeg faktisk ikke enig i, det du siger der. Det er ens egen interessanthed. Det er der, hvor at man virkelig mærker efter i forhold til både ens umiddelbare nærhed, altså det at sige nej eller sige ja til noget med hjertet. Når det handler også om flow. Når det handler også om at komme ned i kroppen. Det handler om at få skabt den der indre ro, trods, hvad skal man sige, uvejr udenfor. Og det kan man gøre på mange forskellige måder. Det kan man gøre ved blandt andet at lytte. Og så noget af det, som vi altid har ved hånden, som sagt, det er naturen. Og på en eller anden måde, som sagt, så er jeg ekstremt koblet til det i den her uge. Og der vælger jeg jo at lytte. Der vælger jeg at gå ind i mig selv og sige, jamen hvad er det for et budskab egentlig, som der prøver at komme igennem? Det er rigtig, rigtig vigtigt i øjeblikket at rense sig for det, der foregår. Altså den mutation, som jeg talte om i sidste uge, hvor at man tager noget ubehageligt, så tager man den oplevelse, og så ændrer man det til noget godt. Der kan være nogen, der siger, sådan som mig for eksempel, jeg elsker is. Jamen så vil jeg gå en tur ud i solskin. Så vil jeg gå ned, og så vil jeg købe min is. Og så vil jeg nyde den. Så det var den ydre transmutation. I øjeblikket, så er det den indre. Og det vil sige, det I kan gøre derhjemme, og det er faktisk virkelig, virkelig enkelt. Det er at skabe et lille plads, et lille hjørne af noget, som gerne må betyde noget for jer. Jeg har mit heroppe. Det er mit space, som jeg har. Fjer, det kan jeg godt lide. Det er sådan en lille englefjer. Det bliver jeg rigtig godt humør af. Live the life you love. Og det er et rigtig vigtigt budskab for mig at se hver dag, at jeg lever det liv, som jeg elsker. Jeg sagde ikke, at det skulle være et nemt liv. Jeg sagde ikke, at det skulle være et kedeligt liv. Jeg sagde, at det skulle være, at jeg lever det liv, jeg elsker. Så det er sådan mit lille go-to space, også mentalt sted. Deroppe, der stiller jeg mit lys, og så sætter jeg gerne en rose. Og på den måde, så transformerer jeg ved at gøre en meget enkel handling. Så transformerer jeg ydre stress til indre ro. Og det tager ikke mere end 3 til 5 minutter at få den der indre ro, den der indre glæde, som kun er din. Der er ikke nogen, der kan komme og hijack denne her. Så kan man også meget bedre reflektere over, hvad er det for nogle ting, som man skal deltage i, og hvad er det for nogle ting, hvor man tænker, tror jeg altså lige, jeg træder 2 skridt baglæns. Det er ikke fordi, man ikke vil være aktivt deltagende, det er ikke fordi, at man ikke vil være supporterende, det er ikke fordi, at man ikke vil være hvad skal man sige, opløftende eller bekræftende eller noget som helst, men at det måske i virkeligheden ikke er ens sejlads, som er i gang der. Så nogle gange, så kan det være en rigtig, rigtig god idé lige at trække sig lidt tilbage. Og lige mærke vinden. Bevidst lige mærke vinden. Og lige tage en indånding. Og lige komme ned i kroppen. Hvordan ser det ud der? Hvor er den stresset? Og når man gør det, og når man gør det bevidst, så sker der faktisk nogle mirakler inde i en. Fordi så vil kroppen fortælle dig, og så vil du få den der aha-følelse inde i dig selv, hvor du siger, det kan godt være, at det er kaotisk, men det er faktisk ikke mit. Eller, hvor sidder ens gren fast, og skal den videre? Fordi når der er flow, og når universet bestemmer, at der er flow, så er det faktisk sådan, så har du ikke et valg. Så er det den her vej, vi skal. Nogle gange, og det ved I jo også med, hvad skal man sige, jeg kan jo godt lide at kajakke eller kano, eller jeg kan faktisk også godt lide at river rafte, når jeg ved, at jeg gør det. Men så vil det jo foregå sådan her. Sådan der op og ned, og nogle gange der, når den laver det der hop, jamen så bliver man rigtig våd, og det kilder i maven og sådan noget, hvis man ved, at det er det, man er i gang med.
Hvis man ikke ved det, altså ude i det virkelige liv, nu er det symbolsk, jeg talte her, så er det fordi, der er en blokering indover. Så er det ikke ens betydende med, at det er nødvendigvis er angst, man har med at gøre med. Det kan også være en udvidelse. En udvidelse både denne her vej, men også denne her vej. Den indre kommunikation, den ydre kommunikation, og så er der denne her kommunikation i forhold til at modtage information, og så også at fordøje og reflektere og transmutere information. Hvad er det for en farve, der er koblet til halschakren? Det er den blå. Det er denne her farve, som er meget, meget koblet til kommunikation. Det kan man gøre i nærheden af vand. Man kan drikke vand, lytte til vand, tillade flowet og komme ned i kroppen. Og highlighten i denne her uge var slow go. Så har jeg nok sagt det, jeg skal sige. Hej for nu.